Kasper, jeg har hørt, du har tænkt dig at give Herning en julegave. Og det indebærer jo, at nu vender du jo faktisk rigtigt hjem til Herning. Det er korrekt. Det er i hus i forhold til kontrakt med Herning Blue Fox fremadrettet. Så det, om det er en gave til Herning eller til mig selv, det skal være usagt. Men jeg håber da, at jeg kommer ind og kan bidrage med noget, og at folk med tiden føler, det er lidt en julegave og en forårsgave. Men mest af alt er det i høj grad en julegave til mig selv, for jeg glæder mig utrolig meget. Kontrakten, den er for resten af sæsonen. Lad os lige høre lidt om, hvad har bragt den her kontrakt i spil? Fordi du havde jo rent faktisk hængt skøjterne på plads, og fra bestyrelsesgangen og ned på isen, der er alligevel et stykke vej. Det er der, men mest af alt så har jeg hele tiden haft motivation og lysten til at spille ishockey i høj grad. Altså, det var mest de andre ting omkring, der spillede ind. Fremtiden og langt grundspil og så videre, der har været årsagen til, at jeg tog beslutningen efter seneste sæson. Det her det er en god løsning for mig, selvom bestyrelsesarbejdet har været en spændende vinkel og et sjovt proces i den korte tid, jeg har været med, så er det stadigvæk på isen, jeg synes, det er aller sjovest. Og netop isen, hvad har du planer om at kunne bibringe holdet dernede på isen? Jamen forhåbentlig så kan jeg bringe noget hockeymæssige kundskaber ind. Forhåbentlig spille på det niveau, jeg har gjort over en del sæsoner, hvor jeg har kunne bidrage med noget god ishockey og noget god energi og en vilje til at vinde nogle hockeykampe. Jeg skal gå ind og gøre det, jeg er bedste, og forhåbentlig være en del af hvad der ligner en utrolig stærk og homogen trup. Så ind og gribe fat i det, jeg har gjort de sidste par sæsoner. Nu har du jo trøjen på med nyt nummer, til lykke med det. Men hvornår ser vi dig første gang på isen i din nye trøje? Jamen det gør vi lørdag formiddag. Det er planen, at jeg træner med lørdag formiddag, når vi har spillet i Frederikshavn fredag aften. At så er jeg med bussen hjem fra Nordjylland og er med på is lørdag morgen. Det her familien og kæresten synes var en rigtig god idé her i juledagen at starte op, hvor der alligevel ikke er så presset på hjemmefronten. Så lørdag starter vi op, og forhåbentlig går det slag i slag derfra. Hvordan vurderer du ligaen sådan som helhed i den her sæson? Jamen, jeg synes, det har haft godt niveau. Mange gode kampe, mange svingende kampe. Men overordnet set har det været tætte kampe hele vejen igennem, at man har ikke set den kæmpe store spredning, som man har set nogle sæsoner med et hold, der har været helt væk, eller et hold, der har stukket helt af. Alle kampe har haft betydning, og alle holdene, uanset modstandere, har haft en fornemmelse af, at man kunne gøre noget på dagen. Og det er jo den tanke, vi har haft behov for i de sidste mange år, at der har været noget at kæmpe for i et langt grundseriespil. Og det har vi tilsyneladende fået i år, så det er kun positivt.